For me in my life, it's my fans. I'm happy to do it because I find the moment priceless when you can see the joy in the eyes of the person that's being surprised. No. Han ligner bare sig selv, som han gjorde for 20 år siden. Altså, han ældrer bare ikke. So I'm about to surprise one of my most incredible, coolest fans. Her name is Queen, and she's doing a playgroup. Does everyone know Happy? Yeah! Yeah? Jeg synes faktisk, at den her sang var mega dårlig i starten. Men vi er bare så glade af den sang, og får bare lyst til at... Hun siger ikke engang hej til ham. De begynder bare at danse med det samme, sådan rigtigt. Nej, hvor er det fint. Jeg bliver sådan rigtig glad af sådan en video. Sådan virkelig, virkelig glad. Det er bare, de falder ikke en skid af, hvad der sker. Åh, han er en god mand. Oh. So nice to meet you. Nice to meet you too. Og det er lidt som at sige mig, der er mit største idol. Oh, the song was meant for people like yourself to keep you, keep me, keep them, keep us all going, and you're absolutely carrying a torch for hold the kæft, impetus of en the grim head. And this is priceless what you do, the way you inspire these children. So thank you very much. It's awesome. Ej, var han fantastisk. Ej, var han dejlig. Priceless. Oh, that was cute. Det var sødt. Det fik mig bare til at tænke på, hvor fantastisk det er at være fan af folk. Og sikkert også, hvor fedt det er at være kunstner, men mest af alt, hvor fedt det er at være fan. De ved jo ikke, hvad de skal gøre, altså. Ej, sådan, det er virkelig ikke. Sådan nogle videoer, de gør bare en så glad. Og den er ikke sådan for sukkerstød, eller sådan for meget, eller sådan kvalmende. Den er bare sød. De fleste, de ved jo, når de skal møde deres idol, ikke? Men det pludselig så hopper han bare ind og danser med på hans egen sang, ikke? Det er jo helt vildt. Det må folk reagere. Altså, for eksempel, du ser i klippet her, så kommer han ind, og han sådan, det er ikke sådan noget, hej, hvad så? Han går bare over og sådan, står og danser, så står hun der og danser lidt, og han så sådan lidt, ja. Altså, jeg kan ikke rigtig se, hvor Mastercard kommer ind i billedet. Hvad er der reklame for? For Mastercard? Hvorfor? Jeg tænker ikke på Mastercard, men jeg vil gerne se måske flere af de her videoer, de har lavet rækken. Det er fedt, at de ligesom sætter sig ind i, altså de gør noget for fans, ikke? Fordi der er rigtig mange, der ikke forstår det der med at være fan af en person, der ikke kan sætte sig ind i, hvordan det er, men det kan Mastercard. Jeg synes bare, det er rigtig, rigtig sødt. Jeg synes, det er dejligt, når kunstnere sådan tænker lidt ud over dem selv, og de gør noget for at gøre fans glade. Jeg synes, det var virkelig skuffende, at det var sådan en, at du var lavet som sådan en Mastercard-reklame, fordi jeg havde virkelig regnet med, at han bare var sådan en cool type, der bare tænkte, nu vil jeg bare gerne give lidt glæde til hende her, og det betyder noget for mig personligt, at jeg kan få lov til at sprede den her glæde. Og så da det der Mastercard kom op til sidst, så var det ligesom sådan, by the way, han har fået penge for det, han gjorde ikke det her af sig selv. Og det var lidt ligesom sådan en lille reminder, hvor man var sådan, okay, det tager lidt ligesom lidt af magien fra det. Jeg synes, hun reagerer, altså rigtig fint, når man skal også tænke på, at hun er en lidt ældre fan. Hun er ikke sådan en 12-årig pige. Hvis der er en, der skal komme og overraske mig, så skulle det helt klart være den der. Han er virkelig dygtig. Så han er så dygtig, så han ræk. Altså, jeg er jo meget stor fan af Lady Gaga. Meget stor fan. Så jeg vil nok helt klart sætte pris på, hvis hun kom ind og overraskede mig. Jeg tror, det skulle være en fransk musiker, som hedder Sébastien Tellier. Som er sindssygt dygtig. Og jeg har bare et eller andet. Han er grunden til, at jeg har en eller anden kærlighed for skæg. Han er bare fantastisk. Nok sådan nogen som Leonardo DiCaprio eller Johnny Depp. Eller okay, og det er sådan typisk pige-agtigt at sige det. Nu føler jeg jo lidt, at mig og Justin vi er best buds, ikke? Så jeg kunne selvfølgelig godt tænke mig at blive overrasket af Justin, men hvis jeg skulle vælge noget, som der ville måske... Okay, nu er der sikkert nogen, der kommer til at misforstå det, men noget, som der var lidt mere umuligt, ikke? Fordi at jeg føler ikke, det er så umuligt for mig med Justin, så ville det nok være Eminem. Fordi han er min king.
Justin er min lille prins, og Eminem han er min king. Det var den første person, jeg blev fan af, da jeg var 6 år.